8. december, og vi skal se endnu et klip fra vores smartphone-koncert her fra øvelokalet. Optaget i... Hvornår var det? 13. stykker. Ja, og sangen, vi skal se og høre, det er... Trip Through Your Wire. Jeg tror, vi kan, til den der smartphone-koncert, der tror jeg kun, vi spillede sange fra Joshua Tree-pladen. Og så havde vi jo ikke mange mennesker i studiet, 20 tror jeg, med hver deres smartphones, som så hver især optog, fik til opgave at optage et eller andet fra koncerten. Trommerne, eller gitaren, eller mig, eller bas, eller et eller andet. Og så klippede vi det hele sammen til sådan en video. Det, der er ret sjovt ved det, det er, at videoen er, man ser, at det er alle mulige typer videoer, der er klippet sammen. Alle mulige kvaliteter, alle mulige formater. Det er ret sjovt, men det er den samme sang. Det er meget smart, ikke? Smart. Cool. Rain cloud in the desert sky.